Så jeg venter på gutterne her. Vi skal til fest. De er kommet til at lige glemme, at de var hjemme hos en anden en. Så nu har jeg siddet her i godt 10 minutter nu her. Jeg må bare vente. Og så? En lille ud. Jeg tror jeg nok ikke lige, at jeg kan. For jeg synes, det er bare ikke lige sådan inde i... Så, du kan... Nu igen i dag, skal du så sige. Det er dit varemærke. Det er, du er grim. Nu igen i dag. Helt. Jo. Jeg er lige smagt det her. Okay. Follow. Follow. Jordan-taske. Jordan-taske, som ikke kan ses, fordi der er sådan en åndssvagt lys her. Må vi godt være her? Min bror han er også alligator på sig. Alligator, det hedder en alligator. Åndssvagt. Løs. Så meget det kan lykke det. Nej, tydeligvis tror jeg skal have en lækker M-samling. Ja, det er godt. Det er M. Prøv at se på siden. Det er det M. Det lortet. Ligger han bare og den læser sådan noget? Nej, han har læst dem alle sammen. Han læste dem. Hvorfor læser man M? Det er jo meningen, man skal sidde og... 6 tips alt muligt. Det er jo meningen, man skal sidde og have den sygeste sjovere på. Hvad fuck er det for en mikrofon, han har? Blue et eller andet? Blue Snowball. Nå ja, den har jeg sige. Hvad var det der? Mikkel. Hvad lavede vi i går? Hvad lavede vi i går? Fest. Og hvad lavede vi i dag? Sove. Og hvad laver vi? Hvad skal vi lave? Spille lidt med den. Hvad skal vi lave senere? Fest. Okay. Destruction. Der er jo nogen, der tror, at jeg holder privatfest af. Ja. Det gør jeg ikke. Skal jeg have noodles, gutter? Vi er nød. Skal vi selv vælge? Jo, vi tager bare det. Kan du lide dem, ikke? Der er her mange af dem. Så køber jeg beef. Han der giver, du kan godt tage mig. Ja, du syder den. Nej, jeg giver sgu ikke. Så jeg tager lort. Det er ikke let. Jeg har nok problemer med at holde på dig. Alexander, jeg vil gerne sige tak for det, du giver. Og så vil jeg gerne lige se, at du skal åbne min cykel. Jeg betaler. Jeg skal være pisse i bad. Men så tager jeg bare min hjem. Jeg skal nok tage dem så. Vi skal holde op med at være sådan en fysisk gutter. Man gør her. Du bliver til at spise fra min bæs til at spise. Nej, det er. Men så siger jeg siger bare, at du bliver, så begynder du bare at garne. Har du åbnet min cykel? Tak. Nå ja. Jeg har jo set penge selv.